excited, is it? No, it's a free for all. It's a free for all? What time is it today? Beautiful. Okay. Cool. Thank you. You're welcome. Som er forbi, når morgenen rødens skilleri med det vante sceneri står på dagens staffeli. Som skyen, der drager forbi, let og fuglefri med sit skælmeri, går sig kærlighed forbi, jublende indeni og uden dødbideri. Men altså en fantastisk mand, prins Henrik. Og jeg kan huske de få gange, hvor vi sådan har været meget tæt på ham, der har jeg tænkt på, at noget af det, jeg synes, som var en kæmpe inspiration med prins Henrik, det var, at han viste en nysgerrighed på livet. Han var sådan et nysgerrigt menneske, og interesserede sig for alt muligt, og noget i sådan en lille samtale, man havde med ham, der noget, man allerede får snakket om en hel masse. Og det var meget inspirerende. Men tilbage til marchen. Da han havde hørt de her fire marcher, sagde der er en af dem, som har noget, man kan synge, og så er det også sådan lidt fransk. Så jeg synes faktisk, det skal være den, og det endte som at blive den her. Men han mente altså, der var sådan et afsnit i marchen, der kunne synges. Men her kommer den, hans kongelige højhed, prins Henriks march, og med den, så siger prins Musikkorps og Ole Edvard Antonsen, tusind tak, fordi I kom. Thank you.
en fantastisk flot koncert. Jeg vidste, I var dygtige musikere, jeg vidste, I også kunne synge. Det var rigtig flot. Tusind tak skal I have. Skal vi give dem endnu en stor hånd?